Hej, jeg deler ud om, hvordan det er at drive en startup sådan meget uden filter. Og det bliver det også rigtig meget den her gang, fordi i sidste video, der teasede jeg lidt, at jeg gerne vil fortælle jer, hvordan at investeringscasen ser ud for os. Så det første, jeg egentlig bare lige vil fortælle jer, det er, at vi fik en valuation på 4 millioner. Og hvordan får man en valuation på 4 millioner? Den beder man om. Man kan jo i virkeligheden fremsætte et hvilket som helst tal her. Det er jo, hvad man fortæller en investor, man mener sin virksomhed er værd. Og i en tidligere video har jeg også kommet med et forslag til en beregningsmetode. Man kan gå ind på sådan en hjemmeside, og så kan man taste nogle forskellige ting ind, som den beder om, og så kan man få et tal retur. Det gjorde jeg, og før jeg brugte den hjemmeside, der troede jeg, at vores valuation lå på omkring 2 millioner. Og efter jeg brugte den hjemmeside, så sagde hjemmesiden sagde 6 millioner, og jeg tænkte, en fordobling til 4 millioner måtte der være fair. Og det lyder lidt vanvittigt, at jeg ikke havde sat mig mere ind i det på det tidspunkt, men det var altså der, hvor jeg var, og hvor teamet ligesom var. Og jeg vil så også sige, det er meget svært det der med valuation, men jeg kan i hvert fald sige, at dem vi snakkede med, de sagde, at de fleste investorer, de vil vurdere de fleste startups til at være et sted mellem 3 og 10 millioner hver. Og det kommer helt an på, hvor meget erfaring man har inde, og hvor langt man er med projektet, og så videre, og så videre, og så videre. Og vi fik en investor på præ-omsætning, og vi havde ikke et færdigt produkt, og så videre, så videre. Vi vandt til gengæld lidt pluspoint, fordi vi havde lavet en virksomhed før, og vi havde et stærkt founder-team, mente de i hvert fald, så tak for det. Vi søgte en investering på 800.000, det var det, vi beregnede, vi skulle bruge i vores budget. Det allerførste budget, vi havde lavet, og det skulle så blive til, det var så en anden del på 20%, vi søgte. Hvordan har vi så brugt pengene? Og jeg går lige kvartalerne igennem, og så til sidst så lige en opsummering, bare lige så vi har den på plads også. Den røde heroppe, det er hvor mange penge vi har brugt, altså alle vores udgifter. Den grønne, det var meget vi har tjent. Sjovt nok har vi ikke tjent noget i første kvartal 2018, så det ser rigtig godt ud. Og den gule, det er så vores burn rate. Og burn rate, det er jo så bare, hvor mange penge vi brænder af hver måned ud af vores likviditet. Og likviditeten, det er selvfølgelig til at starte med de 800.000, fordi de eneste penge, vi har fået, det er dem, som investorerne har givet os. Og det vil selvfølgelig sige, at vi kommer ud med omkring 700.000 kroner på likviditetskontoen, når januar så er gået. Og det er sådan et likviditetsbudget, jeg så lige vil vise jer her. Og som jeg allerede kan se nu, så brændte vi omkring 100.000 af om måneden, og så er der nogen, der griner og siger, at det var da godt nok ikke særlig meget. Og så er der nok også nogle meget unge startups derude, der siger, wow, det er mange penge. Hvis man kan lave et startup på en SU, så vil jeg nok også sige, at brænde 100.000 af på den første måned, det kan man nok gøre billigere, fordi meget af de 100.000 her, det er jo lønninger. Så det kan helt sikkert godt gøres billigere, men vi vil gerne have nogle erfarne folk til at lave det. Andet kvartal, samme billede. Det var egentlig her, vi havde regnet med, at vi skulle til at have noget indtjening. Fordi vi havde regnet med, at vi skulle køre i en 3 måneders beta, og så fra april 2018, så skulle vi til at tage imod betaling for vores software. Det skete bare ikke. Vi blev 3 måneder forsinket, hvilket også gjorde, at allerede der vores budget sprang fra hinanden, hvilket også gjorde, som I kan se på den sidste linje her, at vi i juni måtte bede om yderligere 400.000 fra vores investor, og han havde så på forhånd sagt, at han var villig til at smide de her 400.000, og det havde vi lavet en aftale om, så det var der jo ligesom lagt ind, kan man sige. Vi havde bare ikke regnet med, at vi skulle bede om dem så tidligt, men sådan bliver man jo klogere. Så kan man sige, allerede 6 måneder inde i vores case, så ser virkeligheden lidt anderledes ud, end vi havde planlagt. Og vi brænder cirka samme mængde penge af hver måned, fordi vi jo selvfølgelig stadig ikke tjener penge. I tredje kvartal begyndte vi, i sidste måned i tredje kvartal, fik vi en smule penge på kontoen. Det var rigtig sjovt at prøve. Det er jo det der med, man sidder med den der mavefornemmelse, der hedder, at vi brænder penge af hver eneste måned, men vi ved faktisk ikke rigtigt, om der er nogen, der gider at betale penge for det, vi har siddet og lavet. Især fordi vi har været forsinket, har skuffet nogle brugere osv. Det har jeg været inde på i den tidligere video. Så den kan du finde på YouTube, hvis du vil se lidt om det. Summa summarum, vi tjente selvfølgelig ikke mange penge. Ja, for mig var det bare mere symbolisk at sige, at vi tjente 12.000 kroner i september måned, den måned vi gik live. Det vil sige, på det her tidspunkt er vi faktisk 6 måneder bagud med udviklingen. Og det er der nogen, der vil sige, what? Det var da godt nok vanvittigt. Og at man er så langt bagud, så er der andre, der vil sige, nå,
ikke mere. Så jeg tror, vi ligger et sted midt imellem, hvad man som investor forventer, at vi kan levere på. 4. kvartal 2018, der er stadigvæk omsætning, så det er jo super dejligt at se, at det var flere brugere, der begyndte at købe vores værktøjer, og det var jo en fortsat interesse for det. Så det var dejligt. Og hvad der så samtidig også skete, selvfølgelig tjente vi ikke lige så meget, som vi brugte. Vores burn var over 100.000, og faktisk stigende på grund af, at vi havde ansat en ekstra gut til at hjælpe med udviklingen, fordi vi gerne ville komme ordentligt foran. Det betød samtidig også, at vores likviditet ikke rigtig kunne følge med, og på det tidspunkt så blev der så skudt yderligere 160.000 ind, samtidig med, at vores investor ydede os et lån på 300.000 kroner. For lige at tage det samlede, vi har brugt omkring 1,4 millioner i 2018. Vi havde en omsætning på hele 35.000 i hele 2018. Og så er der nok mange, der tænker, hvordan søren klarer de den så i 2019, når det er, der ikke er flere penge. Eller I kan jo regne ud her, når vi brænder omkring 100.000 om måneden, og endda lidt mere, jamen så løber vi jo tør for penge inden for 2 måneder. Og det har vi sjovt nok ikke gjort, fordi vi selvfølgelig har haft en snak med founder-teamet og med investorerne, som har været villige til at yde flere lån, og så er der samtidig også sket det, at vi har skruet lidt ned for nogle udviklingsomkostninger, fordi vi simpelthen er blevet færdige med nogle ting. Og så noget jeg ikke har fortalt jer her, det er, at vi faktisk har fået en endnu-booster fra Innovationsfonden, og oven i det også har nogle andre midler på vej ind, så vi har faktisk været rigtig heldige. Så nogle af de penge, som vi mangler næste år i næste års budget, de er allerede fundet, så det ser faktisk rigtig godt ud for 2019. Men det er da klart, det har været noget af et ride i 2018, og det har ikke altid været sjovt at kigge på en likviditet, der bare falder. Jeg har været vant til at starte en virksomhed, hvor at min tanke har altid været, at vi skal ikke bruge flere penge, end vi tjener. Sådan har jeg altid, sådan er jeg blevet opvokset. Altså, det er det, jeg har fået at vide fra barnsben. Du skal ikke bruge flere penge, end du tjener. Og sådan har jeg altid gjort, og sådan har vi vækstet et firma til nu 30 mand. Men den her type virksomhed, det at lave et software startup, det er bare et helt andet game. Man skal investere for så bagefter at kunne høste. Og så skal man selvfølgelig være god til at forudse, hvad der så kommer til at ske, for at kunne vurdere, om den investeringscase, der ligger, om den så rent faktisk er sund og ligner den trend, man burde forvente. Og der er min mavefornemmelse også i forhold til de ting, jeg har undersøgt, at det ser egentlig ikke helt skidt ud. Men det er jo meget velkommen til at kommentere på. Jeg har fået nogle rigtig gode kommentarer på nogle af de tidligere videoer, så jeg glæder mig da til at se, hvad I siger til det her. Hvis du har lyst til at se, hvad vi har brændt 1,4 millioner kroner af på, så gå der lige en tur ind forbi morningscore.io, og så hvis du lander på forsiden, så kan du se, der er sådan en hvid kasse her med en grøn knap, hvor du kan indtaste din hjemmeside. Og så hvis du gør det og trykker på den grønne knap, så kan du faktisk se, hvad det er, vi har bygget, uden at betale noget eller alt sådan noget. Og det håber jeg, at du har lyst til, og jeg siger mange tak, fordi du gad at se med her, og jeg vil se frem til at lave nogle flere videoer, hvor jeg sådan viser, hvad det vil sige at lave et startup sådan helt uden filter. Tak for det.